Ingenting. Nada. Har du haft dig til grafikkortet? Nej. Jeg ved selvfølgelig ikke, hvad grafikkortet er. 1080. Ja, sådan en gang. Ja. Man ved det, hvad man skal til at kigge ind. Han ligger ude på den der lille ø, der var. Vi holder os på venstre side, og vi holder os samlet. Hvorfor vil vi sådan set godt sænke våben igen, kan vi ikke? Jo, vi clear lidt det her område af her bag ham her. Når der er clear, og vi kommer ind og går langs floden, så tager vi mig noget igen. Pas på, der ikke ligger et eller andet her på... Ja, kig godt, hvor jeg går. Boobies. Hvad er det? Det er bare pisse meget i orden. No. Fucking copy that. Fucking copy that. Chopper bingo fuel. What's up? I like no cover. Not my problem. Peter, vi skal finde det der indløb. Ja, det kommer lige her længere fremme. Bare sænk våbnet. Ja, sænk våbnet, gå til mig igen. Og bare fedt ind på den enkelte kolonne foran. Næh, ja. Hold bredden. Klar til, klar til føling. Rød. Blå op på et ordentligt T, jam op imellem den. Lidt mere bredere blå. På, ja. Og rød, hvis der sker noget, så folder vi ud på venstre side af blå, lynhurtigt. Yep. Det gør der, føling. Hej. På venstre side af blå. Kom, er du med, Lune? Ja, nordlig side over på den side af bredden. Yep. Nordlig side. Har det, har det. Nordlig side, ja, du har det. Der er en bygning derovre. Der er en bygning. Det. Betonbunker. Ja, har det, Maja. Blå, vi bliver siddende. Rød med mig. Yep. Rød rykker frem, Davis. Fejl, fejl. Fejl, fejl. Mo, mo. Go. Hvad? Fejl jer ud venstre her. Ja. Godt, ja. Fejl, fejl. Nå, der er du i live. Pas på bunkeren, ja. Og jeg Moe, du skal løbe. Og der er følge på den anden side. Moe, du skal løbe op til Maja. Blå, skub langs bredden den her vej. Modtaget. Blå, skub op langs med bredden. Har det. Ja. Skal vi krydse forbi dig? Jeg er her, Moe. Her, Moe. Bare sæt dig her, hvor jeg er her. Sæt dig ved træet her. Støt. Der bliver skudt et eller andet sted længere fremme på vores side af bredden. Maja, vil du have, at vi overlapper dig? Ja, gå venstre om os. Op, gå lidt mere vest og så op mod bunkeren, vi har foran os nu. Må hende foran lidt i. Ja. Gå ned venstre om. Ja. Sådan der. Der er en bunker lige foran mig. Ja, vi går ind og klirer. Firebird, gå frem og så hold nord. Hold den her retning her. Modtaget. Prøv at se, skuddene kommer ud bagved. Rød, vi bevæger os! Ja. Følg mig, nordvest! Peter, I bliver bare derinde. Det kommer over fra bunkeren over. Vi kan bare ikke rigtig se noget herinde. Og så kom ud, så I kan se. Det er over fra bunkeren på den anden side af bredden. Ja. Nord, nord. Han er herovre. Ja. Han er nord. Fold ud på min venstre. Fold ud på min venstre. Ja. Hold jer her, så I kan se bredden nogenlunde. Ser ikke den fucking ting, der er på den anden side. Nej. Har du set tracerne? Ja. Nej, det kan være dernede, hvor jeg peger. Vi kan krydse over. Jeg er på ven. Maja er nede. Er blevet slukket. Hvor? LMG er støttet. Støtter. Der er op igen.
Lady, kom her med. Vi skal bag ud, vi skal op, så vi er lidt længere. Peter Lunde, støt, så den røde kan trække sig tilbage. Reload! Rød! Sydvest! Indsigt 1, kombatant. Venstre for nord. Venstre for nord. Op, så I lige kommer op i det åbne, og så vent jer op. Han har gul tøj på. Enig, jeg er ved at døde helt ud. Yep. Må, træk tilbage. Lad os se ham, Peter. Han er lige nede ved bredden. Han er nede ved bredden. Okay. Maja, røg ned. Venstre side af træet. Ja. Jim! Ja. Jeg kommer. Maja ned. Jeg har det. Bare arbejde på. Hvor ligger I henne? Han er nede. Godt. Vi er lige oppe sydvest. Sikre. Sikre. Er Lunde op? Jeg synes ikke, jeg har hørt ham. Og Peter, find lige Lunde. Ja. Lunde, han er bagud. Firebird, du har bagud, eller sydvestlig retning? Ja. Jeg kan ikke finde ham. Prøv ind i bunkeren, Peter. Prøv ind i bunkeren. Skal godt, jeg går ham derinde fra. Hold en sikring. Firebird, det er fint, du mama, er Lady, tag bagud. Ja. Ned i bunker til Peter. Hun skrider. Lunde herned. Lunde, eller Firebird, du har den der. Mo, du ja. Har bredden her. Han var lige din klokken 12 nærmest over på den anden side af bredden før. Jeg ved ikke, om de andre har fået nedkæmpet ham. Ja, Peter fik nedkæmpet ham for os. Okay, super. Yep. Han døde. Eller vendte vi ham, eller hvad fanden skete der? Bokkede han igennem bunkerne? Han releaset, gjorde det ikke? Han er død. Der er faktisk en LZ her. Han ja, de ligger der. Pas på, man, jeg går først. Så en af dem kommer op der. Visuelt eller? Mhm. Med venstre og lidt med højre og fremad og derad. Skal dem højre gående kassen over i noget der. Nu er jeg fri på stagerne her, hvad er der? Du er clear. Takker. Overlader kassen. Det får vi lige se. Den ligger nordvest. Kasse ligger nordvest. Nej, for jeg kan tage den der, Lunde. Jeg tog den anden. Sorry, hvis jeg ramte dig der. Tror jeg ikke. Den ligger her. Jo, den overlede. Den overlede. Lunde, der lige røg. Lady herover. Jeg har ikke gad. Ej, hvor får man mange røde, fordi vi har så lidt armor. Må og Firebird over på min højre. Gå, lyn hurtigt. Kom i. Lady op igen. Vi løber, vi skal bag om blå, og så over på deres højre. Jeg prøver at løbe, jeg er rød. Ja, jeg har det. Ah, ser det lady. Gør hold med blå, og så op imellem dem. Det kan du stå på højre side af træet. Godt, ja. Lady, lap din ben. Yep. Jeg sætter mig lige hen til det store træ her. Yep. Blå er lige heroppe. Bare hold den her. Lady er lige hårdt såret. Hun skal lige lappe sig, inden vi bevæger os. Ja. Copy.
Ikke bløde på bandagerne, lady. Nord og sydøst. Pæn går over vej. Sydøst. Sydøst. Bødling. Fejl, fejl. Godt arbejde, ja. Er lady ved at være god? Han er der stadigvæk. Lady. Wow. Lady, wow. Han er der stadigvæk. Lady er nede. Lady er nede. Peter. Ja. Han er omvejs her. Han lå venstre, han lå venstre. Peter her. Peter ved mig. Peter ved mig. Peter med mig. Det er godt ud, rød. Ja. Åh, jeg skulle have taget en pistol også, boss. Prøv ikke lige det i kassen. Jeg prøver lige at stikke en ape nu. Nej, kassen er ikke skudt af. Så, Peter. Firebird. Yep. Kan du ikke hoppe ud på højre side af Moe? Roger. Så er vi lidt bredere. Lol, 1911 med flashlight. Sådan der, lady. Nej. Den der klamme lygte der. I know. Han er helt død. Jeg stikker lige en AP, de to okay. Her, Maja. Okay, jeg har det, Der ser clear ud. Lady tilbage til Firebird. Må vi trækker lidt tilbage til de andre blå her. Tak. Eller jeg er bare blive siddende der, så jeg går ud af. Skide godt, Maja. Ej, nu ser du død her. Hvad er lånet? Hvor er det skide godt dækning? Ja, hvor er lady henne? Hun er lige heroppe, hun er i gang med Firebird. Den ikke virkede. Aha. Front! Spred ud på venstre, rød! Spred ud på venstre! Yep. Var det. Ud på venstre! Der var det. Det var bare der, var det. Var det. Var det. Støt med LMG'en. Spred ud, rød! Spred ud! Han var lige om bag træet. Ja. Han er nede. Ja, det er... Klar til fremad! Klar til fremad! Yep! Fremad! Lunde, du bliver bare ved at støtte. Nordvest! Der ligger en død her. Ja, bare kom med frem, Lunde. Ja, det er... Med, Peter? Yep, jeg er med. Godt, Maja, Bjørner. Ja? Den lygte der er bare ikke til at tage seriøst. Nej, jeg vil også rigtig gerne skifte ind. Men nu er den meget nice. Nå, få lige den der spray. Gør lige et hold. Nej, ved du hvad? Lidt frem. Peter, ikke sådan. Gør et hold. Op på en ordentlig linje, nordvest, så får vi har bredden på vores højre. Blå, afvendt. Gå lidt tilbage, blå. Tilbage. Sådan der. Godt, nu har vi en linje. Vi rykker nordvest. Nordvest. Fremad. Yeah. Ready to rock and roll. Spørg mig om, hvor langt frem må
Noget hvidt længere fremme. Hvidt længere fremme, har det. Har det. Det kan være en trøje. Nej, det kan også være noget. Det er en bygning. Har det. Bygningsstørrelse. Er det på vores side af bredden, Lunde? Ja, hvis du kigger op langs vandet, så kan du se den herfra. Jeg tror, det er på vores side. Mange gange. Mange gange, eller mange gange, så vil jeg bare. Det giver mig. Det giver mig. Det er talt dansk. Ej må. Han var vendt ind, så videre. Fuck, hvor er det nice, at det gør. Ej, hvor det gør. Vi fortsætter. Åh, oh, nice. Ja, det var bare tågen ved inden bygning. Det er ret irriterende, der er nogen herude, der har tænkt, ligger rundt i en bil og larmer i helvede det. Oh, han plejer at være gode venner med de lyn. Ja, ja, nice. Nice. Blå, træk tilbage, så rød kan tage stillingen. Yep, sådan der. I krydser bare. Go. Jeg går lidt mod nord og sikker. Ja. Bare sydøst. Ja, men jeg har lige frem. Kort rød, vi krydser. Blå klar. Yep. Vi krydser. Du skal bare overlappe, Maja. Ja, vi samles bare lige en klump mellem jer, så kan I trække videre. Ja, Peter, bare slæb den. Har det. Hvorfor gør vi bare ikke, som vi plejer? Jeg vil have jer foran. Kan vi krydse det? Yes. Eller ja, bare fortænd. Vi skal ikke helt over, vi skal nordvest, eller nord, langs denne ø her hen mod bygningen. Right. Jeg tror, vi skal krydse over. Vi skal da krydse over, Maja. Nej. Næste objekt. Ja. Okay. Jeg skulle næsten komme op til dig. Fuck det, Maja, du står på broen nu. Du kigger stik vest. Okay. Du ser stor sten længst væk. Ja. Yep. Imens de andre holdt pause og lavede ikke en skid, der har du selvfølgelig været proaktiv og snakket med lokalbefolkningen. Hvor at du har snakket med Ibsan, som sidder oppe i sit eget hus og lytter til musik. Han har noget indtil omkring Viet Cong i en vestlig retning. Om bag den store sten, der skulle være en sti. Den sti følger du, indtil du møder en bro, der går hen over hovedet på dig. Når man kigger op på den bro og går venstre for den, det vil sige syd, så ligger der en VC-lejr deroppe. Inden man går under den, altså? Der er ingen inden vi tør, jo. Når man står op på den. Når man står I skal, på den? I skal gå langs grusvej, okay. Til I når en bro, der går hen over hovederne på jer. Så skal I ligesom op venstre for der. Hvordan får jeg, skal vi? Det er fint, Lunde. Det er fint. Fire up, Moe, helt ud på flanken, så du bag os nærmest. Mo, du sikrer ud mod vandet. Firebird, du hopper lige nogle skridt bag Namsiven og sikrer den vej. Roger. Ja. Yeah. Jeg ser ikke noget. Ja, okay, fint nok.
Kunne man lige lave et bare svøm ud. Svøm ud og kom ud til ham. Svøm ud til ham. Bare kom i gang. Ej, jeg tror du ramte vandet. Jeg ved ikke om du når det. Okay. Hold et afstand til dem, vel. Opsæt dem op. What? Det var langt fra eksplosion fra front. Ja. Håndgranat måske? Det er derude venstre i træerne. Ja, fold ud venstre. Nå. Fold ud venstre. Blå, fold ud højre. Jeg har såret. Ja, har det. Træk ind bagved. Læg det på ham. Må op på min venstre. Jeg har en død civil herovre. Ja. Mulig død civil, Maja. Og så vi kan komme frem her, Peter. To skunder. Vand lidt. Vind klar. Lunde er klar. Yep. Godt. Der burde også være der nu. Yep. Rød. Fremad. Ud på en spredt orden her. Kom til Firebird. Ja. Yeah. Peter, ikke langt frem. Har det. Hold fremad. Sydvest lang vejen. Vi skal skubbe lidt venstre. Du er også med mig. En klumper. Ja. For pokker. Ja, undskyld. Der ligger en her om bag træet. Ja. Har noget, hold dig tæt på vejen. Det gør du, Lunde. Pas på, han ikke er booby trap, Lunde. Ja, pas på, når man går tæt på ham. Åbenbart kan ikke se noget våben. Nej, træk udenom ham, hvis der er. Ja. Kan være en gut, som ville springe os i luften, som kom til at springe sig selv i luften. Jim, er du for langt fremme? Jeg kan ikke se Peter. Han er lidt ude for... godt, vi er også ved at være igennem det. Gør et hold, og så fedt ind på normale pladser. Må? Hvad det er, mand? Far? Op foran mig, far. Hold. Der er mine foran, der er mine traps. Op, stop, der er en lige foran mig, tror jeg. Wow, ser den tripwire lige her. Træk bagud. Alle andre end Firebird, træk bagud. Eller alle andre end Lunde og Firebird, træk bagud. Godt. Firebird, du kravler stille og roligt frem til den der, desarmerer den. Lunde. Ja. Du kravler frem til den foran og desarmerer den. Den forsvandt for mig af. Yes, du har desarmeret den. Vi simulerer, at I desarmerer. Vi gør det ikke rent faktisk. Hvorfor virker det ikke, det der? Eller? Du ved ikke. Pille, rode og rave. Ja, yes, skal godt. På Firebird og Lunde. Træk lige langsomt frem igennem det her, se om der er flere. Vi andre følger med igen. Copy. Ja, det rykker. Kommer en længere fremme, jeg vil sige, ikke har set den drenge. Ja. Godt. I gør bare jeres arbejde. Firebird, du tager den. Roger. Ja. Gå ud fra, det er ikke gunstede nu. Vi andre kigger ud af, så mens de gør det der, kigger ud af.
Sørg for, at de ikke bliver overfaldet, mens vi... Eller mens vi... Yes. Samtidig bevæger jeg en lille smule med dem. Ikke for hurtigt. Føling venstre! Wow, føling venstre! Føling venstre. Blå, kom over! Over, lad os ned! Gen her! Hvor er det? Fucking sygt. Hvor er du nede, Maja? Ja, ja, op igen. Peter? Ja. Er Lunde op? Nej, Lunde nede. Find træ. Over på venstre side af vejen, hvis I ikke er i forvejen. Hvad siger du? Du kan godt komme træ frem. Kom hen til Lunde, lady. Hvis, hvor er Lunde? Han er her. Peter, stop det der hen på højre side af vejen og finde træ. Lad lady gøre det der. Hold sig. Ja. Der er en hjelm på en pind længere fremme. Ah, det, den skal vi ikke pille ved. Eller, det skal vi, men det er garanteret noget booby trap. Pas på den. Yep. Du er helt med. Er alle okay? Udover ja. Lundesvøren? Yep. Skal vi godt. Alle andre end Lunde og Lady. Fremad. Sydvest, eller syd. Op ad bakken. Kopi. Bare ikke tænk på, at jeg ikke er med. Bare fortsæt. Det ser fint ud, folkens. Lidt mere syd, lidt mere venstre. Skuddene kom sådan lige foran mig, lige præcis til om den retning, kan jeg få der. Der, ja. Kig lidt mere syd, Mo. Så sænker vi lige farten, så højrefløjen kan komme med. Ah, ja. Hvor er Mo? Han er lige venstre for mig, 3-4 meter. Nej, shit, jeg kunne slå. Der kom du først frem. Og der er vi på linje igen. Yep. Godt, hold den der. Maja, skal vi komme ind eller skal vi i vejen? Bare bliv der, vi kommer tilbage til jer. Træk bagud. Alle jer der heroppe. Kan du slet ikke gøre noget? Det er noget run and shoot, det der, han var væk herfra. Kan du ikke bruge dit medic eller noget? Ja, jeg har åbenbart brugt alle mine morgs, jeg har ikke det i tasken. Nå, for sådan. Jeg ved ikke lige helt, hvor de er blevet her. Godt, vi har en, som Lady hun sagde, en pind med en hjelm på foran os her. Det garanterer også noget booby trap shit. Ud på de originale pladser igen. Og så klar til fremad. Den kan jo Lunde. Ja. Åh, man ser gerne suicider. Skud! Lunde er nede. Bare ved at holde sikringen. Jeg går op til Lunde. Hold sikringen. Jeg gider ikke gå ned mere. Jeg skyder alt, hvad der kommer næste gang. Ren Mo-style. Hvis han trækker en pistol, så må du meget gerne trykke på aftrækkeren for ham. Ja, men da jeg trykker på aftrækkeren, jeg ved ikke om der var lag eller noget. Jeg nåede bare ikke at skyde. Ja. Jeg har været for langsom. Firebird kravl frem til den hjelm, og så det er så med den, hvis der er noget ved den. Undersøg den. Roger. Og ikke kravle, men bare trække frem til den, det er roligt. Godt skud, Lunde, godt skud. Alle sammen, Mo, kom lidt tilbage her. Hold jeres pladser, træk fremad. Vi skal ud af det her område, skyd på alt, der bevæger sig. Fortsæt frem. Nej, jeg prøver at få det op, men det kan godt være, at jeg når at falde ned. Hvor fanden kommer det fra? Det er op fra klipperne et eller andet sted, synes jeg. Der er nogen tracer i sydøsten. Jeg kan ikke se, om de
kommer derfra, eller... Åh, jeg falder snart ned igen, kan jeg. Ja, jeg falder også om det, men jeg prøver lige at give mig noget blod. Nej, jeg tror kun lige, jeg når at give dig blod, og så er jeg færdig. Bombe i syd, bombe i syd. Og lady rønnet. Åh, jeg er stadig godt trøjet. Firebird og Moe, I bliver bare ved med at sikre. Ja, så længe jeg... Ja, han rønnet igen. Moe, har du noget røg? Kan du ikke kaste noget røg i sydvest? Er det kun dig og mig deroppe, Mo? Ja, jeg prøver lige at få Lady op, så... Håber jeg på, vi gør et eller andet med mig. Lady, du kommer op nu, forhåbentlig. Yes, yes. Lady, jeg begynder at trække folk sådan lidt ind i... til venstre. Hold godt øje nu, Mo. Lady ikke stadig. Kan vi ikke støtte mig, og så... Jo, støt. Wow, han kan se mig. Støt, støt. Støt, støt, så Lady kan trække tilbage. Fight, fight. Nej, du skyder op i træerne her, over os. Nej, jeg så det godt. Måske var det Moe. Firebird, prøv lige at hjælpe. Yep. Fint. Så lidt bagud og venstre, hvis du kan, bag om træet. Nå, det er dig, der skyder det. Jeg vil ikke forstå, hvad det er mig. Ja, jeg skyder hen over dig, så det er. Jeg synes bare, det lyder helt forkert. Jeg har ramt. Jeg har hørt om fucking genladet. Jeg ved ikke, om det er, fordi han er tæt på, eller et eller andet. Genlader. Det var de skal kaste en granat op i siden, Maja. Tracer, synes som om, der kommer op på vejen længere fremme. Ja, det... Bum, bum foran mig, Jim. Gør det. Jeg har ikke flere granater. Fuck. Gør det da bare selv. Bum bum. Er du good? Yep. Må jeg tage din arm? Ingenting. Ja, jeg har det. Skal du have mig op? Ja, tak. Nu har du fået to. Mange tak. Skal godt. Lunde, lav, ja. Lav lige dit trick med hjelmen på en gren, du lige stikker ud og ser om sniperen stadig skyder. Okay. Hovedet ud, eller hjelm ud. Okay, træk langsomt frem og ud på vejen. Se om du kan løbe. Se om du kan trække noget ind. Okay, jeg tror enten vi har fået ham, eller også han trukket et andet sted hen. Lad os ud på vejen. Ud på originale pladser. Firebird lynhurtigt foran. Må vi rykker stille og roligt. Firebird bare løber op på siden af... Kæft, der er en sten, der lige går nok en landmine. Hohoho.
Åh, prøv lige at kigge op. Mm. Nej, det er oppe, okay. Det er så chopper, man. Ja, når man føler sig lidt ondt som Zeus, og man tænker, kan du vide, hvad sker, hvis jeg TP'er Peter ind foran? Du gør det. Ja, jeg skal lige give dem lidt. Der kom Peter. Okay. Velkommen tilbage. Vi er Peter. Tak for det. På vejen og afsted. Jeg rykker. Højre eller venstre side? Venstre! Lige her hvor vi skal op! Hullet her! Lige venstre for lianerne. Rød! Bombe, bombe! Rød! Hen til venstre bag Jim. Go! Ah, jeg kan ikke kaste den. Kan jeg ikke engang finde ud af at bruge dem nu, når du er front? Ja, det var det. Firebird hen bag de andre. Ja. Hvor han er død. Må hen bag de andre også. Peter, kan du kaste dine håndgranater? Blå, ja. Prøv at blive på højre side af stenene, så bumme, bumme. Træk op igennem hullet sammen. Træk op igennem hullet sammen. Go, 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 go. Må vi rykke? Blå, højre, rød, venstre. Blå, højre, mener undskyld. Har det. Lunde, du har sikringen ude mod syd. Det der har fremad i vest. Nu er vi nærmest på en spredt orden. Hold den her, og så kig øst, syd og vest. Han er lige her venstre for mig. Jeg vil lige kigge syd. Ja. I... Ja, vi gemmer. Vi skal nærmest have en spredt orden mod sydøst. Eller det skal vi. Vi skal have en spredt orden mod sydøst. Der kommer lidt. Jeg har lidt bygninger foran os her. Lige nordøst foran os. Du kan lige nøjagtigt ikke se dem for store træer. Der er en enkelt lille skur. En stråhytte. Op med øjnene. Der er store bygninger for os. Der op med øjnene. Det er et stråhus. Op med øjnene. Det er faktisk ja. Det er en bivak. Alle sammen stråhus. Der er faktisk ikke noget henover. Det er bare hold det. Hold da kæft. Ude med øjnene. Det er bare en, der er grædt hul. Der er bygninger højere for os. I en østlig retning. Hold inde. Stop. Stop. Kort hold. Moe har kontakt 50 meter. Ja, ser ham. Ser ham, Moe. Det er der ikke har set os. Eller måske. Jeg tror det er ham, du snakker om. Sindssygt. Jeg ser Carmonet. Carmonet, som tingene holder. Eller som Peter, det formentlig holder ud. Har I indsigt på noget dernede? Kan I se noget? Negativ. Blå team. Ja. Lige så start rød åbner op, så tonser I frem i skovkanten, og så åbner I op på alt, hvad I ser, og så kommer vi op på jeres venstre. Har det, hører de det blå? Ja. Sådan, rød. Rød åbner op. 3, 2, 1, skyd! Kom her, blå. Pas på, at jeg skyd for langt højre. Jeg er ingen indsigt. Hello. Fremme i bygningerne, Maja. Rød fremad. Ja, fremad. Det er der smidt nogle granater derinde. Yep. Pas på, vi er her. Vi er her. Lunde er nede foran os. Lige her. Godt. Blå, ryk højre hen mod armored køretøj. Rød, venstre om den hytte der. Og så clear lortet. Føling højre. Bag armored bil! Nå. Peter, kan du ikke kaste en granat hen på østsiden af... Peter, bare smid ham. Du skal bare lade ham lortet ligge. Bare ud på at lave alt muligt. Skal vi godt afsted. Hvor siger du hen, Jim? Det er lige meget. Lady herover, bare hop på lunde.
Åh, oh, shit. Jeg er oppe i hytten. Peter? Yep. Hvem er her? Går vi lige lidt øst. Er området clear? Jeg har ikke noget til at hjælpe dig, skal jeg? Ikke nu, Maja. Nej, det er, jeg lapper bare med det første element. Ikke for langt væk, Jeg tager 5. Ja, det må være fint det her. Ikke, ja, bare træk tilbage, Jim. 2 mor for 2 og æben. Yep. Skide godt. Hvor kun du mangler mor nu? Lav en 360, nærmest med den her stenring rundt. Lav en tæt 360. Vest, nord, syd, yep. Øst. Kald ud, hvad I tager, så folk ved, hvad de ikke skal tage. Jeg tager vest. Og hvem var det, der havde demo? Det var Peter og Lunde. To 5, to 5. The stolen vehicle is found and secured, and demo is placed. Copy. Godt, 2-1, VSF. Godt arbejde. Vi kan dog ikke få en chopper ind og extract jer i dag. De er tasket andet sted. Så hold nuværende position og lave lyttepost i nat. Vent på at se, om der kommer fjenden tilbage, og i morgen så trækker I tilbage til LZ, hvor I fik demo. Og så extracter vi jer derfra. Så debrief eller andet, hvis I har behov for det. Okay. AKA, mission slut. Mission slut. Samling i hytten.